Nu ved jeg ikke, at du skulle have. Godmorgen alle sammen. Nu skal vi rigtig ud og filme det sidste dag i dag, og jeg glæder mig til, at vi bliver færdige, så jeg kan komme hjem og sove ordentligt. Hætter. Så er det for en morgenmad. Nu skal vi bare lige ind og tage udstyret frem, og så filme den sidste scene. Og så... Det er ikke viking, det der. Det er ikke viking. Og så skal vi pakke det hele sammen og pakke vores ting, og så... Ja, jeg ved ikke, hvad klokken bliver hjemme. Må hygge jer. Der er rigtig en, der gør jo. Hvad sker der nu, Simon? Der skal tages et billede. I hvert fald billede. Hold billedet. Så er udstyret pakket. Jeg skal lige finde en slime. Slime-ovnen! Okay, er jeg den eneste, der kan lave chili en salsa? Okay. Så skal vi rydde op på kontoret. Eller så skal vi have tingene op på værkstedet, og så kan vi på kontoret. Så tager vi på Mac'en. Hvad? Nej, vi tager sgu på Mac'en, inden vi kommer over på kontoret. Så bliver det drive-thru. Ja, ja. Drive-thru. Drive-in. Drive-thru. Hvad hedder det? Vi skal lige op i containeren og gøre rent. Så lige ja. Ja. Så er pakket stort set alt sammen her. Bum. Det er sådan sidste uges tid. Jeg har mistet mit batterier til mit kamera. Jeg har sådan 8 normalt, men nu har jeg kun 7. Så jeg ved sgu ikke, hvor fanden jeg har smidt hen. Men det går nok. Jeg overlever sgu nok. Nu skal vi bare tage lige... Simon skal lige pakke sit lort sammen. Skal lige fjerne de sidste dåser. Ja, det er ren alkoholbyten, det her. Og så skal vi hjem ad. Og så skal vi pakke det hele ud, når vi kommer hjem. Men du sætter jeg bare lige ned og slapper af. Nu er vi forpakket alt sammen. Nu skal vi bare mod. Det tror jeg faktisk allerede, jeg har sagt. Vi sidder og falder ud i bilen lige nu. Og venter. Nu venter jeg på Simon, han kommer, og så vi kan køre mod Odense, så vi kan pakke af. Jeg skal bare hjem og ligge i en god seng, jeg kan. Og skære hurtigt, jeg kan ikke engang snakke. Vi er på vej hjem, mand! Jeg lige foran i køen. Virker den der elevator ikke, så vi skal bære alt det her op. På hvad etage er det egentlig? Tredje? Anden etage? Så er vi fucking hjemme. Nu skal der redigeres. Så har jeg sgu fået en pakke fra Hong Kong, som jeg kan hente i morgen. Hvad? Nej, jeg kan sgu da hente den i dag. Og hvad fanden er det her? Hvad fanden har jeg bestilt? Ej, hvis det er den, der kommer... Hvis det er den, der har været 3 måneder under... Eller ikke 3 måneder, den, der har været over en måned undervejs... Så skriger jeg fandme, hvis den bare er kommet ned, imens jeg har været væk. Nej, det er sgu den der rest. Nå.
Så har jeg sgu da altid den der konsol nu. Så har jeg stadig ikke fået den der en måned undervejs. Men jeg har fået min Raspberry Pi. Jeg vil virkelig gerne, sådan gå ned og hente en pakke der, jeg har fået. Jeg faktisk hente den, fik den 15. eller den 7. i dag. Så jeg kunne hente den fra i går af, men jeg er simpelthen så fucking træt, og jeg overgår ikke at gå op. Så jeg bliver lige liggende her lidt, og lige tager en lille hvile. Fuck, man, jeg er slasket i hovedet, man. Det er en bombe i dag, at jeg kan at med... Vil I høre noget, jeg hader? Det er, når man sådan er blevet trukket nogle penge på ens konto, som der ikke skulle blive trukket fra et firma, man slet ikke har noget med at gøre. Man så ringer, man kan ikke finde deres nummer som det første, når man skal hjælpe, så det er kun sådan noget at sende en mail til os. Og når man så endelig finder det, så får man bare den her besked her. Velkommen til CallMe. CallMe's reception har lukket. Vi har åben mandag til torsdag mellem kl. 9 og 16, samt fredag fra 9 til 5. Farvel og tak for dit opkald. Så farvel da. Fed service. Fuck hoveder. Jeg tager ned og henter det der nede på posthuset nu her, fordi at jeg ved, at jeg kommer til at hade mig selv. Jeg så det lukket kl. 18, så jeg kan lige nå derned. Jeg kommer til at hade mig selv, hvis jeg ikke får det hentet i dag. Så skal jeg dernede og hente det i morgen. Så lad mig bare bruge mine kræfter på det nu. Lad os komme derned. Jeg tror muligvis, jeg ved, hvad der er i den pakke. Og jeg tror muligvis, det er det, jeg brokkede mig over, at det var gået så meget lang tid. For den kommer fra Hong Kong. Og jeg har seriøst, det er over en måned siden, jeg bestilte den. Og så var der fejl på den på tingene. Det er fint nok, de skriver, der er fejl på den, så de ikke bare sender den med fejl. Men jeg har sindssygt nøje over, om jeg bare får den nu, og så virker den ikke. Men lad os se, om det er den eller en anden ting, jeg mangler. Så ja. Det kan man da sige, at de kan finde ud af. Det kan godt være, det har været en måned undervejs. Jeg håber, at jeg kraftigt med det virker, mand. Åh, oh, yes. Det, jeg har købt, det er noget lys. Noget lightning up. Og man får sådan en pose med, den kommer jeg nok. Jeg tænkte, at skulle da egentlig bruge til batterier. Der skulle der sådan en her på det hele. Der er lige sådan noget der. Så er der et USB-kabel til at lade den op. Så er der sådan en lille holder til den her. Så man kan skrue den på op på det rig, jeg har. Og så er der sådan en lille skruetingest her. Så nu skal I prøve at se, hvordan den her ser ud. Der er sikkert ikke strøm på den, så jeg kan ikke teste den af. Men så ser den sådan her ud. Lille smart. Den er perfekt størrelse. Så skal vi se, om der er noget strøm på. Det var der sgu. Lige nu der lyser egentlig meget godt op. Så skal det være helt blind. Så kan man justere, hvor højt lyset skal skrues op. Det tror jeg, at det højeste kan lyse det faktisk fucking meget, mand. Men jeg tror, vi kommer til at køre den. Min plan var lidt, at... Den lyser faktisk rigtig meget op. Min plan var lidt, at... Man kan ikke slukke den ene. Min plan var lidt, at jeg ville bruge den til, når jeg for eksempel var udenfor om aftenen, når det var rigtig mørkt, og man ikke kunne få den lys nok lys ind, så ville det være fedt. Så skruer den op. Så kan man ligesom løsne her... Løsne på den her, så sæt den her på, og så skrue den i, så man ligesom også kan tage den af nemt. Sådan der, så sidder den fast. Og så har den sådan lidt hjul her, så man kan dreje den rundt og det hele. Den er fucking, altså den er fandme fed. Altså jeg kunne selvfølgelig godt lige have brugt den en måned før, men nu har jeg den endelig, og det er jeg fandme glad for. Og så får jeg lige sådan tage, det er fucking nice. Og det er, skulle jeg nok ikke smadre sådan her, det er... filter, man kan putte op foran til at gøre det mere. Den her kunne faktisk godt være, at jeg kommer til at sætte den her på. Nu ved jeg ikke helt, skal det sættes på sådan her foran, så det bliver lidt mere, kan det prøve at tænde, lidt blødere lys, hvis I kan se, når jeg tager det her af. Det tror jeg slet ikke, I kan se. Hvad var der mere nede i? Så var der også sådan lidt her, det er rimelig bøjet, og nogle fedtfingre på, ligner det. Nej, det skulle sgu da, fordi der er to. Så er det natlys. Så er det sollys.
Jeg tror ikke, jeg kommer til at bruge de her filter. Det er egentlig bare for at få noget lys. En lille nem lampe, jeg kan sætte ovenpå. Som, den vejer ikke en skid, den gør ikke. Den er fandme dejlig robust. Det er plastik, men den er fandme robust, den er. Jeg kan sgu ikke huske, hvad jeg gav for den. Men Aperture AL M9 Lightning Up. Det var fandme dejligt. Så fik man den, når jeg kun lige ventede på en lille måneds tid. Nu mangler jeg til Raspberry. Derovre mangler jeg en... hvad hedder sådan noget? En skærm, jeg har bestilt, men det burde jeg snart få. Nu skal jeg bare have monteret den her. Det bliver lækkert. Det kan godt være, det er helt fucked det her. Men nu prøver jeg bare lige at teste af. Nu har jeg lampen sådan sat op på der. Det kommer sådan lidt skråt op på mig. Men nu prøver vi lige at skrue op for det. Nu er den på fuld Rebecca. Jeg ved ikke, hvordan kameraet agerer på det overhovedet, men det er fandme en nice lampe. Lille fix en. Men ja... Jeg kommer ikke til at bruge det her lys som sådan andet, når det er meget mørkt. Men ja, det var lige en tester. Jeg behøver ikke at have det her lys tændt, men nu har jeg bare tændt det for sjovt. Jeg vil hoppe i seng nu. Klokken den er først med at være 9 nu, men jeg er sindssygt træt for det første, og så for det andet, så skal jeg op klokken 5.30 i morgen tidlig. Eller en nat er det næsten jo, fordi jeg skal med toget, og så skal vi ind til Splay og filme. Så det er spændende, så lad mig komme i seng nu, og så ses vi i morgen, hvor vi skal ud og filme igen. Og så er det heldigvis snart weekend, hvor vi kan slappe af. Men vi ses i morgen. Jeg skulle sige, lad os komme til Splay for deres lige om lidt, men lad os ses i morgen. Og så siger jeg hej hej, og tak fordi I så med i dag. Hej hej!